Jeg vil gerne tale lidt om lidt af noget af det, som skete før påske. Tak. Fordi påske, det er det vigtigste af alt. Uden påske, så er vi ikke her. Uden påske, så er der ingenting. Det er det vigtigste, som skete i hele universet. Hele universet, jorden, skabningen, men specielt alle mennesker, er dybt afhængig af den her påske, som hvor Jesus han blev offeret for vores skyld, givet for vores skyld. Uden den, så er der ingenting. Alting handler om det her påske, og det er hele meningen med alting. Det påske, at Jesus blev vores offerlam, og slettet og udfriet, og bar al synd, død og ødelæggelse på sig. Så derfor vil jeg gerne, at vi først og fremmest har det for øje. Påsken, det var der, det skete. Og det var der, Gud han udøste al sin kærlighed. Han måtte rive sit hjerte i stykker. Da Jesus råbte, far, hvorfor har du forladt mig? Der var det en smerte ned igennem Guds hjerte og ned igennem Jesu hjerte. At brøkdel af sekund, hvor Jesus bar al den voldsomme synd, al den uhyggelige synd, al den unævnelige synd, den bar Jesus. Og det måtte han gøre alene. For din og min skyld. Lad os have den påskehøjtid, og vi kan sige sammen med Paulus, også vores påskelam er slagtet. Vi har et påskelam, der er slagtet. Vi har et blod, som er strøget på vores dørstolper. Og vi har et lame, et Jesu Kristi lame, hvor han siger, at I må spise mit kød og drikke mit blod. Ellers har I slet ikke lov at dele sammen med mig. Og jøderne, de stod jo dengang i Egypten og havde fået besked på, at I skal slagte det her lam her. Og I skal stryge blod på dørstolperne. Og så skal I holde påskemåltid, spise det her påskelam. Og hvis I er bare en lille bitte familie, så må I have nogle flere naboer af de her jøder med ind i det her. Og så skal det spises, og det skal indtages. Og hvis ikke I når at spise det hele, så skal resten brændes. Så det var en påske, som de holdt. Og vi har også det, at vi spiser af Jesu kød. Jesu liv, Jesu renhed, Jesu fuldbragte værk, det er det, vi spiser af. Og hans blod er over vores liv, strøget på vores livs dørstolper. Så om vi går ud, eller vi går ind, eller vi færdes rundt om i hverdagen, så er hans blod over os og dækker os på en mægtig måde, så at ødelæggeren må gå forbi, faktisk dag efter dag. Når jøderne vandrer rundt i ørkenen, så gik de under lammets blod. De gik ud under lammets blod. Og de fortsætter med at være under lammets blod. Og ødelæggeren, han måtte holde sig på afstand og gå dem forbi. Og det er sådan, det er stadigvæk. Men jeg vil gerne snakke lidt mere om, hvordan at Jesus han pegede så mange gange på den her påske. På den her påskehøjtid. Og det første, som jeg peger på, det er Johannes Døber, som når Jesus kommer gående der, så er det første, han siger om ham. Se! Det er Guds lam, som bærer verdens, du kan læse i Johannes 1:20. Se det Guds lam, som bærer verdens synd. Han kunne have sagt meget andet. Og det gjorde han også. Han kom til at sige mange ting om Jesus. Men det var det første, og det er det vigtigste, han pegede på, at han er Guds lammet. Den, som er sat til side til at blive slagtet. Så allerede der begynder han at tale om påske. Et Guds lam. Jeg ved ikke, hvad de har tænkt i jøderne, når det er en mand, som er Guds lam. Det betyder jo slagtning, det betyder jo henrettelse, det betyder, at blodet flyder. Og det blev sagt ind til en talrig skare af mennesker, de måtte høre det her. Og det var det, som profeten havde sagt, at der skal komme en, som går forud for dig og råber hende i ørkenen, bane Herrens vej. Og hvordan banede han Herrens vej?
Johannes døberen, han banede ved at pege på Jesus som det Guds lam, som bærer alverdens synd. Det næste, jeg vil pege på, det er, man kan sige, at jeg går lige ved at vende sig lige tilbage til det her. Det, som var sammenhænget med det her, at se på Jesus som Guds lam, det var omvendelse. Omvendelse, fordi han omvendte jer fra himmeriget og kom nær. Og ind i den omvendelse, der sagde han, se det Guds lam. Vi er nødt til at vende om. Mennesker er nødt til at vende om og se på noget andet end både sig selv og på verdens forhold og på verdens mange, mange forskellige stemmer og indflydelser og input og alle de ting. Vi er nødt til at vende om og så sige, Jesus, det er dig. Og det er dig, jeg vil følge. Og det er dig, som bliver mit offerlam, som bortager min synd. Så omvendelse, det ligger også inde i selve påskebudskabet. Jesus, han havde et vidnesbyrd, og vi har hørt det nogle gange her, til Nikodemus i Johannes 3, Johannes kapitel 3, og jeg vil gerne læse vers 14 og 15, hvor han siger sådan her, til Nikodemus, som ikke begriber, hvordan man kan blive født på ny. Hvordan bliver man født på ny så? Skal ind i mors mave, og så videre, og han må i rette sætte ham. Jesus måtte i rette sætte ham, den her lærte mand. Og så siger han i vers 14 og 15, tror I ikke, vers 14 her, og ligesom Moses ophøjede slangen i ørkenen, sådan skal menneskesøn ophøjes, for at enhver, som tror, skal have evigt liv i ham. Og så kommer den lille bibel, for således elsker Gud verden, han gav sin søn den ene borne, for at hver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Hvordan bliver man født på ny? Påske. Da jøderne, de havde gået 40 år i ørken, så endte de endnu en gang med at gøre oprør mod Gud. De var næsten færdige, de var næsten klar til at gå ind i kampen af hans land og indtage det som Guds løfte og Guds mål, så kører de oprør endnu en gang. Hvorfor er vi her? Hvorfor skal vi rende rundt her i cirkler, i ørkenområder, stenområder osv.? Det var meget bedre i Egypten. Det var meget bedre i de der velorganiserede, værtslige forhold, hvor vi kunne spise alle de forskellige ting, og hvor vi havde nogle flotte, stentempler osv. Alting var organiseret. Og nu er vi bare her, og vi aner ikke, hvad det næste bliver. Og de knurrer, de gjorde oprør mod Gud. Og der sendte Gud voldsomme slanger, så de blev bidt. Dødelig bidt. Og når de havde fået den gift i sig, så ville de dø. Så var de på vej til at dø. Og alt det vidste Nikodemus godt. Ja, det kender godt den historie. Det er nogle værre forfædre, vi har. Nej, det er sådan, vi alle sammen er. Og når så var svaret, og så var løsningen, lav en stav, Moses, og sæt en kobberslange på den, og rejs den op. Og når folk så vender sig om, og ser på den kobberslange, så bliver de helbredt. Så forsvinder giftens kraft og magt over det menneskes liv. Og det er sat fri, og det kan få lov til at vandre videre og ind i løfteslandet. Hvordan bliver man født på ny og vend om med alle sin synd, med alle sin kom til korthed, med alt det, som vi absolut ikke kan forandre i vores liv. Og se på Jesus, som kan ændre alt i vores liv, fordi han tog al synd og skyld og død og ødelæggelse på sig og brød dets magt. Så det ikke længere har den giftindtrængning, som det havde før. Du får et nyt liv. Nøjagtigt som jøderne fik det der. Nu kan de mærke. Nu kan jeg snart stå op. Nu kan jeg snart se et gå. Nu kan jeg snart det ene og det andet. Fordi den gift, den slap i deres krop. Og når vi ser på Jesus og tror på Jesus, at han er mit skyldoffer på korset. Og hans død og hans offer for mig,
Det frier mig fra synd. Det frier mig fra skyld. Frier mig fra fortabelse. Der bryder den her genfødsel ved den hellige ånd ind i vores liv. At vende sig til Jesus og tro ham og modtage ham, det er at blive født på ny. Halleluja. Så selv der, der måtte påsken ind. For Jesus, han måtte hænge på et træ. Og han måtte opleve, at hele hans liv fuldstændig blev offret fra inderst til yderst. Lidt mere før påske. Da Jesus han begynder sin tjeneste, så går han også ind. Vi kan læse om det ind i templet. Han går ind og læser vi Johannes kapitel 2 og vers 19. Der har han så renset templet, fordi der er simpelthen, de har gjort det til en markedsplads, en røverkugle, og Gud han ville, skal være et bedehus. Nidkærhed for dit hus, fortæller mig, siger han så. Og så spørger jøderne her, kapitel 2, vers 18, hvilken tegn viser du os, siden du gør dette? Og Jesus svarer dem, ryd dette tempel ned, og jeg vil rejse det igen på 3 dage. Der sagde jøderne, det tempel er der bygget på i 46 år, og så vil du rejse det igen på 3 dage. Men det tempel, han talte om, var hans legeme. Da han siden var opstået fra de døde, kom hans disciple i tanke om, at han havde sagt dette, og de troede skriften og det ord, Jesus havde sagt. Da han var opstået fra de døde, kom de i tanke om det. Da de så, at han var levende, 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 så kom de i tanke om det her ord her. Og Jesus, han peger igen på påske. Miraklet. For mig er det et mirakel. Han blev brudt ned, men han stod op igen 3 dage efter. Og når Jesus døde, så døde han virkelig voldsomt. Helt igennem. Det tager vi ikke. Det skal vi ikke tale sammen nu. Jeg ved det ikke. Men vi går lidt videre her. Mange gange, Jesus han gik sammen med sine disciple. Han vandrede, og han levede sammen med dem, spiste sammen med dem, og jeg ved ikke, hvordan det, nogle steder, der står der, at han kom hjem, når han kom til Kapernaum, og så var det et hjem, han kom ind i, og han var i andre, fortæller om, hvordan han levede rundt omkring, ude det fri, og slog nogle telte op, eller et eller andet. Jeg ved det ikke, hvordan han var rundt omkring, men han var sammen med sine disciple, og han levede sammen med, og de så ham, både blive træt, sulten, glad, og alle de ting, delte han fuldstændigt med dem. Og så gjorde han også det, at han, mange af de ting, han gjorde, så kom der en undervisning ud fra det her. Og et af de ting, som han gjorde, midt i fællesskabet, midt i, at mennesker kom i store mængder, så var han her ved den her lidt øst for Genesaret sø, og så var det det her store bespisningsunder. Og efter bespisningsunderet, så ledte de efter ham igen, og fandt ham i nærheden af Kapernaum. Og sagde, jeg ledte efter mig, fordi I fik brød at spise. Og ud af hele den her, det her fantastiske mirakel, så kom den her undervisning om hans legeme, at han er det brød, som kommer ned fra himlen, og til sidst så ender det sig med, at han siger, I må spise af mit kød og drikke af mit blod. Igen, så bliver hele det her bespisning under, så måner det ud i påskebudskabet, og den afgørende del af påsken. Og Jesu legeme er det legeme, som han giver for os, og vi tager del i det, og det bliver en del af vores liv. Jesu legeme er hans liv. Hans liv er hans legeme. Det liv, han lever på den her jord, det lever han fuldstændig på den her jord som et menneske. Jeg læste igen her i Johannes 1. brev, kapitel 4, om hvordan han er kommet i kød og i blod. Og der er vandet og kødet, og vandet og blodet og ånden som vidner. Hvis Jesus ikke var sandt menneske,
Hvis Jesus han ikke levede fra fosterstadiet af som et menneske, så ville han aldrig være det offer, som vi har brug for. Men fordi han var menneske hele vejen igennem, lige fra fosterstadiet, undfanget ved den hellige ånd i Maria, så var han et sandt menneske, og hans kød og hans blod, det blev stedfortrædende for os. Og derfor måtte han sige til dem, I bliver nødt til at spise det. Ja, det er brød, der kommer ned fra himlen. Men mere end det, jeg er det, som I må spise og leve af og frelses ved for evigt liv. Så han siger sådan her, 6:53, så siger han, de forstår ikke, hvordan han kan give sig sit kød at spise. Og Jesus sagde til dem, sandelig siger jeg, hvis I ikke spiser menneskesønnens kød og drikker hans blod, har I ikke liv i jer. Den, der spiser mit kød og drikker mit blod, har evigt liv. Og jeg skal oprejse ham på den yderste dag, for mit kød er sand mad, og mit blod er sand drik. Den, der spiser mit kød og drikker mit blod, bliver i mig, og jeg i ham. Og Jesus fortsætter med flere vidunderlige ting her. Så han bruger den ene anledning efter den anden til at pege hen på det her påskemirakel og påskeafgørelsen. Så hopper vi hen til et stykke hen i Jesu tjeneste, hvor han har taget sine disciple med op i det nordlige Israel, op til Caesarea Filippi. Og der er han så sammen med dem, har ligesom trukket sig tilbage, og et sted der står det, at han trak sig tilbage for at bede sammen med dem. Jeg tror faktisk, hvis jeg tager det fra Lukas 9, så står det nemlig sådan her. Skal vi se. Og det står fra vers 18 i 18. Og det skete, da Jesus havde trukket sig tilbage for at bede, og disciplene var sammen med ham, så spurgte han, hvem siger folk er, og hvem siger I er? Og Peter kom med det fantastiske svar, du, Kristus, den levende Guds søn, Guds salvede. Og så siger han de her ting her, i vers 21-22. Han forbød dem strengt at sige det til nogen, og sagde, menneskesønnen skal lide meget, og forkastes af de ældste og ypperste præsterne, og de skriftkløve, og slås ihjel, og opstå på den tredje dag. Så Jesus brugte den her anledning, der hvor han står i Filippi, man kan se det i Matteus evangeliet, at det er Caesarea Filippi, og Caesarea Filippi, det var blevet til sådan en kejserby, hvor at Herodes den store havde bygget stort, pragtfuldt tempel for kejser Augustus. Plus at der også var en pandyrkelse, en afgud eller en dæmon, som man dyrkede. Så det var et meget hedensk sted og et meget kraftfuldt sted. Og Jesus stiller sig ligesom med det i baggrunden, og så siger han, hvem siger I, jeg er? Du er en salve, du har levet også. Men så kommer Jesus med det her. Hvordan det skal gå med ham. Hvordan skal være op til påsken. Og vi kan læse hos Matthæus, at Peter han i rette sætter ham på det kraftigste, at det skulle aldrig nogensinde ske. Og Jesus er nødt til at sige, vi er bag mig, Satan. Fordi han talte og tænkte, som mennesker tænker. Hvordan kunne det nogensinde ske, at den prægtige mand, med alle de vidunderlige ting og alle de velsignelser, han kom med, at han skulle hænge på et kors og dø? Se, Peter måtte i rette sætte ham. Men på påskebuddet kom frem på det sted der, overfor kejserrigets magt og indflydelse, for der var meget indflydelse af kejserriget også i Israel på det tidspunkt. I forklarelsen på bjerget, det er faktisk i samme kapitel, hvor Jesus han tager dem op på et bjerg. Han tager Jakob og Johannes og Peter med op på et bjerg, også for at bede endnu en gang. Og så mens han er der, så ændres hans ansigt, og udseende hans klæder blev blændende hvide,
Og to mænd talte med ham, det var Moses og Elias. De kom til syne i herlighed og talte om den udgang, han skulle opfylde i Jerusalem. Den udgang, han skulle opfylde i Jerusalem. Det var det, som midt i herligheden, midt i, at det blev åbenbart for de her tre disciple, hvem han virkelig er, og så hans herlighed, så er det påskebudskabet, der bryder igennem. Så er det det, hvilken udgang han skulle have i Jerusalem. Og det var det, de talte om. Og Peter, han har så de her forslag om at bygge hytter og så videre. Og til sidst, så er der bare Jesus tilbage. Og Jesus forbød dem at fortælle om det, så længe han var der. Senere kom det så frem. Men selv der er det det budskab. Så er det påskebudskabet, som bliver delt med dem. Og endda er tre eller to af de vigtigste personer, de ellers kender, nemlig Moses og Elias. Så må det altid være det, som motiverer os, og som grundlægger det, vi er, og det, vi siger, det, vi gør. Det er på grund af påsken. Det er på grund af, at jeg har renset og tilgivet og sat fri, og at Jesus hang på korset og råbte ud, det er fuldbragt. Ja, det var tjenesten, der var fuldbragt. Ja, det var offeret, der var fuldbragt. Ja, det var Satans hoved, der blev knust. Ja, det er fuldbragt. Men det, der er fuldbragt, det er det, der er fuldbragt for mig. Fuldstændig. Jeg er sat fri. Jeg er løst. Og jeg har fuldstændig adgang ind til det allerhelligste, til min far i himlen. Og jeg kan bede til ham, og jeg kan stille mig foran ham, på grund af Jesu blod er over mit liv. Påsken er det altafgørende. Skal jeg lige se en gang. Jeg vil gerne der er virkelig mange episoder inden påske, hvor Jesus taler om det her og peger hen på det. Og det bliver mere og mere intens jo længere han kommer hen mod det. Til sidst så siger han det flere gange. Man kan læse i Lukas også i kapitel 9, vers 51, at han vendte sig. Vers 51. Lukas 9, 28. Nu skal jeg se. Der står vers 51. Da tiden var ved at være inde til, at Jesus skulle optages til himlen, vendte han sig mod Jerusalem som mål for sin rejse. Jerusalem, hvor han skulle dø, det var målet. Det var der, han måtte ind på det rigtige tidspunkt. For inden der, så havde han også yderligere, kan man læse i kapitel 9, sagt, at han måtte overgives i menneskers hænder og lide meget. Johannes, det blev så voldsomt med miraklerne med Jesus, så at lederne, ypperstepræsterne, skriftkloge og farisæerne, de vidste simpelthen ikke, hvad de skulle gøre. Og det tog bare til, og Jesus han opvækker Lazarus fra de døde, så er det som om, at så føler de, at de mere eller mindre har tabt spillet. Hvad skal vi gøre? Og så har vi en ypperste præst, som så profeterer om, og det vil jeg læse om her i det 11. kapitel i Johannes evangeliet. De var kaldt sammen, og de sagde i kapitel 11, vers 47, hvad gør vi? Den mand gør mange tegn. Lader vi ham blive ved på den måde, vil alle snart tro på ham, og romeren vil komme og tage både vores tempel og vores folk. Men en af dem, Kaifas, som var ypperste præst det år, sagde til dem, I forstår ikke noget som helst. I tænker heller ikke på, at det er bedre for jer, at et menneske dør for folket, end at hele folket går til grunde. Det sagde han ikke af sig selv, men som ypperste præst det år profeterede han, at Jesus skulle dø for folket,
og ikke for folk alene, men også for at samle Guds spredte børn til ét. Fra den dag var de besluttet på at slå ham ihjel. Men selv der, hvor Jesus ikke engang er til stede, men hvor de her ledere, de er fulde af harme og fulde af frustration, han tager magten, han tager folket, og han tager alle vores privilegier, som vi har over for Romerriget. Vi kan have vores religioner, vi kan have vores forskellige, vores tempeltjenester og så videre. Det kommer han til at tage, og det kommer til at ødelægge. Hvad gør vi? Og så kommer ypperste præsten med den her profeti. Han aner ikke engang selv, at han er profet. En gang senere er de også profetiske, fordi når de står nede foran Jesus, hvor han hænger på korset, så siger de sig selv, andre har han frelst, sig selv kan han ikke frelse. Så to gange, og det var ypperste præsten, der sagde det. Andre har han frelst, sig selv kan han ikke frelse. Hvor var det sandt? Hvor var det sandt? For Jesus gav sig i døden for os. Af kærlighed og af lydighed over for faren, så kunne han ikke frelse sig selv. For han kunne sagtens have gjort det. Han kunne sagtens stede ned af korset, eller han kunne stoppe tidligere og sagt, nu ved I, hvem jeg er, nu ved I, hvor flot det er, nu ved I, hvordan et menneske kan leve sammen med Gud. Men af kærlighed og lydighed mod Gud, som jeg må have et offerlam. Jeg må have nogen og en bestemt, som kan udslette al synd og knuse Satans hoved. Så kunne han ikke stige ned af korset og frelse sig selv. Det holdt ham tilbage. Jeg må gøre det. Andre har en frelse. Selv kan ikke frelse. I ved ikke, hvad I taler om. En må dø. Så selvom de ikke troede på ham, selvom de ikke ville ham, og selvom de kæmpede imod og stridte imod, så må de træde ind i Guds plan. Guds plan, det er påske. Guds plan, det er korset, det er Golgata, det er Jesu læme og blod. Så er der andre ting, som taler omkring det her. Men det, som Jesus han til sidst begynder at tale om, det er, at og det skal jeg lige læse her i Matthæus kapitel 26. Matthæus 26 og vers 30. Ja, desværre går tiden alt for hurtigt, men der er mange steder, hvor han taler mere og mere om, at han skal overgives i syndige menneskers hænder og lide meget, korsfæstes og spyttes og spottes osv., men opstod på den tredje dag. Men så siger han her, efter nadveren, og de har sunget lovsang, så står der her i vers 31, der sagde Jesus til dem, i nat vil I alle svigte mig, for der så skrevet, jeg vil slå hyrden ned, så fårene i jorden spredes. Men efter at jeg er opstået, går jeg forvejen for jer til Galilea. Og det er det, jeg gerne vil pege på her til sidst her, efter påske. For det var det, Jesus han stilte imod. Efter påske. Hvad skal der ske efter påske? Hvad bliver resultatet af påske? Hvad vinder vi ud af det her ved påske? Hvad er det, mit hjerte længes efter? Hvad er det, jeg vil? Hvad var det, Jesus han ville? Og så læser vi om, hvordan at han opstår fra de døde. Og det vil jeg læse for at bare tage det her fra Matthæus evangeliet. I det 28. kapitel, så var der kvinder ude for at komme ud til Jesus ude ved graven. Og der står sådan her, at når de kom derud, så kom der vældig jordskælv her i kapitel 28. Og så står der, og der kom der en engel fra himlen og trådte hen og væltede stenen fra og satte sig på den, og hans udseende var som lynild, og hans klæde som sne. De, der holdt vagt, skælvede af frygt for ham
og blev som døde. Men englen sagde til kvinderne, frygt ikke, jeg ved, at I søger efter Jesus den korsfæstede. Han er ikke her. Han er opstået, som han har sagt. Kom og se stedet, hvor han lå. Og skynd, og nu kommer det her, og skynd jer hen og sig til hans disciple, at han er opstået fra de døde, og se, han går i forvejen for jer til Galilea. Der skal I se ham. Nu har jeg sagt det. Og så skyndte de sig bort fra graven, og så kom Jesus dem i møde, de her damer her, og han hilste på dem og siger, godmorgen. Og de gik hen og omfavnede hans fødder og tilbad ham. Da sagde Jesus til dem, frygt ikke, men gå hen og sig til mine brødre, at de skal gå til Galilea, der skal de se mig. Og i Markus, der kan man læse om, og jeg tror Peter han har en del af indflydelse på det her Markus evangelie, der står der også, at sige det til Peter. Og hvis der var nogen, som havde brug for at høre hilsen fra Jesus, så var det Peter. Han havde klodset i det så mange gange, og han er til sidst, så han bandede på, at han ikke kendte Jesus. Så han havde mange sår og skrammer, og meget nederlag over sig. Og nu kommer Jesus med den her hilsen. Sig til dem. Sig til mine brødre. Jeg går forud for jer, for at møde jer i Galilea. Og sig det til Peter. For de skal se mig der. Der skal de se mig. Det var det, Jesus han stilede imod. At være sammen med sine disciple. At mødes med dem igen. Det kan godt være, at det var ikke et smart sted, Galilea, som var meget infiltreret med hedenskab, med kejserens indflydelse og bygninger og ting og sager, og afgudstyrkelse. Men Galilea var det sted, hvor de har oplevet Jesus i det ene og det andet, hvor de har oplevet kaldelsen, hvor de har sagt ja til at følge ham, og trofast var blevet ved med at være hos ham. Og han har sagt til dem, I skal være sammen med mig. I skal få lov til at sidde på tronen. I har været trofaste, I er blevet hos mig. Og nu siger han til dem, efter de alle sammen havde svigtet ham, flygtet, været bange, rejseslagne, siddet indendør, og så videre, og så videre. Vi mødes. Vi mødes. Og det var faktisk det, som var allervigtigst for mig, også at sige det her, at det er det, Jesus han siger til os. Han kommer ikke med en eller anden regning eller lang opgørelse. Har du husket på det her? Der er mange ting, jeg faktisk bliver mindet om. Mange forfærdelige ting, som jeg har sagt og gjort. Men det plejer ikke at være Jesus, der siger, at Helligånden kom en gang imellem og siger, det der. Ja, det er også rigtigt. Sorry. Tilgiv mig. Rens mig. Hjælp mig. Led mig. Giv mig ny styrke. Men Jesus, han kommer ikke med en eller anden lang, lang skyldliste. Han kommer med, jeg vil gerne være sammen med dig. Jeg vil gerne styrke dig. Og jeg vil gerne sende dig ud. Jeg ved, det de mødtes med lidt senere her i afslutningen af det her kapitel, det er jo missionsbefalingen, hvor han møder dem der i Galilea. Det er ikke det sidste. Det sidste, det er nede ved Jerusalem, hvor han farer til himmel. Men her i Galilea, der vil han gerne give dem den her nye, stærke forvisning i deres hjerte. Vi er hans disciple. Vi er hans apostle. Vi er hans brødre. Vi er hans venner. Og han regner med os. Og han vil sende os ud. Halleluja. Det er det, jeg gerne vil sige til mig selv og også her. Det er sådan, Jesus ser på os. Og det er sådan, Jesus elsker os. Og det er sådan, Jesus han opmunter os. Vi mødes. Og det er så mange steder, vi mødes med ham. Og det er så mange gange, han kommer og fornyer både glæden og kærligheden og troen og tjenesten med ham. Så lad os lytte efter hans fodtrin. Lad os lytte efter hans. Skal vi lige mødes? Skal vi lige repetere? Skal vi lige se, hvad det er, vi to har sammen? Og hvordan jeg vil hjælpe dig og lede dig? Amen. Jesus, vi priser dig. Tak det er dig, herre. Du gør alting nyt, herre. Du glemmer det der bagved, herre. Og så får vi lov til at ile fremad, herre, i det kapløb, som ligger foran os, herre. Og vi har dig for øje, herre, som udholder sådan en hån. Og sådan en modsigelse, herre. Og så glæder vi os, fordi du siger ja til os. Og vi fik lov til at sige, jeg fik lov til at sige det lille bitte ja til dig.
og du tog mig, Herre. Jeg priser dig, jeg tilbeder dig. Og forny det i os, Herre. Forny det i mig, Herre. Glæden og kærligheden, Herre. Og lysten, Herre, og iveren for at elske dig og tjene dig, Herre Jesus. Tak, Jesus. Amen.